helvede. Yes, og vi er begyndt. Oh my god. De lander oven på bordet. Bordet ikke går i stykker. Bordet er stadigvæk ikke gået i stykker. Ja, prøv igen, Mathias. Ja, det skal det jo gøre, når man er wrestler. Kom så! Nu væltede bordet. Anders er død. Anders er med. Godt. Og Mathias han springer snart. Vi er helt tæt på ham. Her. Hvad er det for noget, var? Hvad er det for noget, var? Ja, okay. Oh my goodness. Oh my goodness. Hvad har du oppe i næsen, var, Anders? Det har jeg gjort.